du også træt af din gamle cykel? Så skal du prøve den nye fra Free Bike Shop. Udvendige gear. Aerodynamik. 18 mm dæk. Du sparer både i pengepungen og miljøet. Har du kaldt mig? Jeg skal bare have en cheeseburger. Ja. Det er kroner, Frank. Det var jeg også. Skivebremser, både for og bag. Og du får det hele for kun 4.000 kroner.